Refshaleøen, Odense, Ungarn og Hilversum i Holland, det er bare nogle af de geografiske knudepunkter, som vi skal forbi i dagens udsendelse fra Eurosong TV, 9. program, Carsten. Ja. Kan du specificere lidt mere ud, hvad vi skal beskæftige os med? Ja, altså, vi har jo haft dvaleudsendelser nu i et stykke tid. Nu går den ikke længere. Den gik heller ikke længere. Nej. DR har sluppet nogle ret markante nyheder ud her inden for de sidste 3-4 uger. Og så vi skal snakke Eurovision i København, vi skal snakke Dansk Melodi Grand Prix i Odense, vi skal også lige runde Ungarn en tur, fordi vi startede jo en lille kavalkade sidst med spot på et land, og det er om Ungarn denne gang. Finde. Landet uden de alt for store placeringer. Mm. Og så skal vi jo selvfølgelig også runde et gammelt Melodi Grand Prix år, hvor som du har researchet til bunds og har fundet de helt store højdepunkter fra ESC 1958.